is right or this is wrong. Is this the house of hell? Somebody help me to be strong. Somebody took my head. Somebody stole my soul. Dag 2 starter ud med en lille fodboldkamp for de 6 fake- og break-deltagere. Dommerne får her mulighed for at se deltagerne udfolde sig i en anden situation. Altså jeg synes jo, at Jackie han er lige så wacky, når han spiller fodbold, som de alle andre livets henseende. Altså nu så jeg manden bare stå helt stille i dag ved siden af ringen, og allerede der er han wacky. Jeg ved ikke, hvad fanden det er. Altså han, ja. Og så når man sidder og kigger på for eksempel Lasse, Ja. så tænker man, ja, fodbold har han heller ikke, han kan falde tilbage på. Hey. Bagud! Så er der Michael eller Michel. Det er jo, ja, han er en god atlet, det kan man ikke se fra. Jeg har ikke bemærket, at Michael har med. Jamen, det er lidt sortladet, den der. Eller Daniel, den store. Den store mand. Han er med. Ja. Han er ikke så bevægelig. Nej, men det er lidt ligesom, altså, noget af det, vi snakker om, dengang vi voterede den anden dag, at altså, jeg synes stadigvæk, han virker sådan lidt ubekvem i ringen, ikke? Daniel, hvorfor står du også inde på målet? Tak i træneren. Skal længere ud, du forsvar. Nu er der både nordmand og David, der er scoret. Det kan ikke blive værre. Frederik dropper 2 mål åbenbart. Det er jo, ja. Jeg tror, der skal arbejde lidt på det som med wrestling. Man kan sige, at han har en fremtid som jobber i fodbold. Det kan være. David! Bare ramme mål. Ej, come on. Så er der jo Mikkel og... Det de mangler nu, det er at træde karakter, fordi de har været sådan meget anonyme. Ja, for det var det, jeg sagde til Mikkel i går, da han spurgte mig, hvad. Altså, det er jo det der med, at de skal have noget mere personlighed ud. Ja. Men det kommer forhåbentlig. Der er nogle regler her, jeg ikke kender i fodbold, der. Hvad er der blevet udvist for? Det ved jeg ikke, for at stå nede ved feltet, tror jeg. Han er jo sindssyg. Latterlige regler. Head coach her, Det går ikke godt. og nu har han taget t-shirten af. Det er ikke pæne billeder, der er det ikke. Den der koldskålsmave, han har udviklet, den skulper, synes jeg. Nu har jeg haft tid til at kigge de forskellige trainees lidt andet, og jeg mener om, vi har en, der hedder Daniel. Han er en stor gut, han er kun 15 år, men jeg tror, han har potentiale. Han har en utrolig fysik af en på 15 år. Og så har han har indstillingen, og selvom det går ondt nogle gange, så giver han lige den tand ekstra. Så ham har jeg øjnene på. Så min personlige favorit, det er måske Frederik. Nu er det sådan ved for eksempel Lasse, at det former, der havde han hovedpine, som viste sig at være en hjernerystelse, påstod han. Så dengang jeg sagde til ham der på et tidspunkt, jeg sagde, hvis du ikke møder op til træning efter frokost, så ryger du ud. Så fejler han lige pludselig ikke noget. Det er en ganske almindelig hovedpine, som kunne kureres med en Panodil og et glas vand. Så der kommer den med indstillingen. Det får man ikke point med hos mig. Jeg vil sige, den der ligger i bunden lige nu, er nok Jackie, Lasse, Mikkel. Jeg tror, det er Mikkel, der har større chance for at ryge ud. For første gang skal de 2 skotske trænere stå for træningen, hvilket betyder, at fake og break konkurrencen nu starter for alvor. Kom op og følg med, hvad de siger. Alright guys, what we're going to do is punching and kicking. There's many ways you can punch and kick. It's not a solid fist, slightly open, so it takes all the impact when you hit people. You're not hitting people with your knuckles, you're hitting them basically with that part of your hand. You're still hitting them soft, but just make it look like you're hitting them hard, okay? So first up, hit Dickie. That was it. Well done. Well done. Pull them down. So you've got basically a straight punch from it. So it's, and you're really just punching your own hand. Because your hand's there. That's what you're doing. Det er stadigvæk lidt sådan for meget super tegnefilm over det. That's a good sound. Do it again. Tramp med foden, så prøv at gøre det med den bagerste. Jeg tror, du lænder lidt for meget frem til, at du kan trampe den forrest.
engang nærheden af den. Jeg tror ikke, du ramte der, ikke? Nej. A little less contact. You're a big boy. So, really just Push it. kick him hard the first time. It doesn't really matter. It's him, it's not me. How was that? I'll do it. You alright, pal? Det er ikke hver dag, man får lov til at slå sin lærer, og deltagerne har også først lidt svært ved situationen. Men de kommer hurtigt over det, og viser ingen noget for deres skotske trænere, Paul og Dick. One more. That's perfect. Well done. Why not? Go. Fuck yeah, mate. Well done. Right, next one. Efter at deltagerne har været igennem basisslag og spark, skal de nu i gang med grundøvelserne til en wrestlingkamp. One, two. Didn't get it. Nu giver jeg selv en lille hånd. Well, today, because it was our first day actually taking them, we went really easy on them for their warm-up, and we went fairly slowly today. But tomorrow they're getting basically flung in the deep end. It's all about potential, though, isn't it? Yeah, Potential. there's one or two that'll definitely have a good run at this, Yeah. and there's the other ones you'll most likely see slip away. I like Michael. Well, he's picking up a lot quicker than everybody else. Fantastic. He's got a decent attitude. Oh, brilliant attitude. With that, Michelle? Not Michelle. We're talking about Michelle. Michael. Jeg ved bare, at jeg skulle have gjort mere, og jeg skulle have gjort det bedre. The big guy, we call him Andre. Andre John. He's got some potential, but he's really got to. He's kind of scared to get hit now, which is a main thing in wrestling. So they're going to have to really smarten up with that part. Talking about that guy with the tattoo. I would say he's almost the most experienced out of the lot, By far, but because he's got that experience, he thinks that he's better and he doesn't have to really muck in. Where, especially here, they're all level playing fields and all start at the same bit, so he really needs to get his finger out. No, that's the only thing, that everybody picks up the wrestling at a different pace, but especially when they're here and they've only got so many hours to actually pick the stuff up reasonably quickly. yeah. It's kind of hard for them, but they can either make it or they don't. Vi har chop der i dag. Det betyder, at alle vores trainees, de skal have en med den her. Det er the highlight of de 5 dage her. Med et chop, det er, hvor man slår sådan her, eller sådan her. Og det er inde på brystkassen, og det gælder altså om at slå så hårdt som overhovedet muligt, så det giver et enormt klask på brystkassen, så publikum de kan høre, at man virkelig får kontakt. Det giver bare et pænt lille mærke. Men chop der, det betyder bare, at de virkelig får lov at smage, hvor hårdt jeg kan slå, og hvor hårdt det er at være wrestler. Stå på den hvide linje der. Det kræver, at man kan tåle at blive ramt og slå sig lidt, hvis man vil være wrestler. Og det er det prøve nummer 2 starter med at sætte fokus på. Det er nu op til deltagerne at bevise over for dommerne, at de kan klare mosten. Er I klar til prøve nummer 2? Ja. Det var kun en, der var det, eller hvad? Kenny derovre, han er en af vores fans, der kommer til mange shows, og ham har jeg inviteret i dag til at komme og bedømme, hvad han synes om det, de danske talenter. Så ja, I må gerne tage jeres t-shirt af. Der er 2 slags chops. Jeg laver det ene, og Mr. Peppe laver det andet. Så synes jeg bare, vi skal gå i gang med. Starter over ved den store. Han har ikke prøvet det før. Jeg ham til sidst. Ved du det? Så synes jeg bare, han bliver så skræmt. Det er sjovt, når han ikke ved, hvad der kommer. Jackie! Du knæer deroppe af. Og nu ved jeg, at du er glad for at sætte armen op, så det gør du ikke. Og jeg rammer dig. Der. Okay? Ja. Klar?
Og som vi nu snakkede om tidligere, så ved vi, hvor den lander. Næste. Klar? Kan man egentlig se røde mærker på den her? Vi kan prøve. Det er et problem med ham, han er så tynd. Det kan man godt. Ja, det kan man faktisk godt, ja. Er du nervøs? Så sådan det. Må man ikke godt spænde? Jo. Så du må spænde alt det, du har lyst til. Jeg skal bare lige skræmme dig lidt. Fino. Skal man så begynde at slå nedad nu? Det er sjældent, jeg skal det, når jeg chopper. Okay, så gør du så revanche, vil jeg så sige. Og så Frederik, det kan være, at vi slår det der stammeri ud af dig efterhånden. Er du klar? Du kan prøve. Jeg prøver. Nå, fint. Det er jo ugens højdepunkt for jer to. Kan sidde. Der er rigtig noget at ramme, det er dejligt. Dejligt blødt. Rammer der, lige på patten. Du gjorde sådan der. Den her bade. Slå du bare lige først, så får en par ekstra. Du flytter dig. Er det min, der skal komme blod ud af tatovering? Kim, du tager lige op. Jeg slår hånden. Er det så et chop tilbage, eller? Nej, så længe vi rammer. Og pas nu på, fordi så rammer jeg altså padvorten, og det er altså mere ubehageligt. Så lad mig nu ramme, hvor jeg skal. Er du klar? Ja. Jamen, jeg holder bare. Nej, jamen, det gør du bare. Så kan du sove godt i nat, så er du stolt af dig selv. Kom nu. Jeg spænder bare. Luk øjnene, Daniel. Luk øjnene, så ser du det ikke, så det... Jeg har da også slået hånden. Spark i maven og slag i ryggen. Jeg har selv prøvet det i dag. Og lave dem. Nu skal jeg så prøve at tage dem. Så vi tager bare samme rækkefølge. Jackie, min ven. Som jeg siger, rigtig wrestler har bare overkrop. Ikke fordi det er kønt, men... Ja, klar? Spark maven. Sådan der, yes. Næste. Min yndlingsnære. Kom så. Dejligt. Klar? Ja. Dejligt. Min yndlingsdværg. Næste. Din yndlings... Der er godt for dig. Min yndlingskæmpe. Er du klar? Sådan der, smukt. Så må jeg godt tage t-shirts på igen, nu har jeg set ynken nok. Jackie bliver faktisk lidt pænere med chopsene. Nu er det ikke bare for at slå jer, at de gør det. Det er også fordi, det handler meget om tillid og det der med, at når man stoler på hinanden, når man skal have en clothesline for eksempel, at man så ikke tager armen op, fordi så kan man rent faktisk brække armen på den, der giver den. Ikke? Og hvis Kaos han giver en bodyslam i ringen og beder ham om at blive liggende for eksempel, og kommer flyvende fra topræb, hvis I så flytter jer eller drejer til siden, så kan både I selv og Kaos komme til skade. Altså, det handler meget om tillid og respekt, fordi man giver jo sådan set sin krop til hinanden og siger, ikke, nu giver jeg dig min krop i den her kamp, og så passer du på min. Ikke? Det er jo det handler om i bund og grund. Ja, men så er det næste, det er oppe i ringen. Så skal I lave det, I har, som Paul og Dick har lært jer i dag. Michael og Daniel er sammen. Frederik og Jackie. Og Mikkel og Lasse. Den ene laver det bare, ruller I ud, kommer næste hold ind, så I får lige en pause, mellem I laver det. Okay? Giv mig hånd. Giv mig hånd. Hey! Jeg synes, det er fint nok, Michael går til kameraet og lige forsøger at spille bad guy. Så er det lidt dumt, Daniel. Du går over og tager ham væk. Og nærmest selv putter ham op i en headlock, eller hvad hedder det,
Ja, lock op, ikke? Come on. Hurtigt gang. Venstre. Det synes jeg faktisk var udmærket. Udover lige at mærke til dig, Jackie, dengang du skulle løbe ind i leg scissors, der nærmest kiggede du nærmest ned, hvor hans fødder var. Men det var fordi jeg var i tvivl om, fordi vi har ikke fået at vide, om det skulle være til højre eller til venstre, så jeg var i tvivl om... Det er hans problem. Du skal bare løbe ud og give ham en ben, så må han fange det. 1, 2, 3. Clean break. Lasse, jeg synes, du lander som en pose kartofler. Når du er så lille, så fatter jeg ikke, at du ikke kan hoppe lidt mere elegant rundt. Det var ikke særlig godt. Ja, næste 2. Clean break. Ja! Come on! Paul favorit. 1, 2, 3. Come on. We will just win a series. Come on. What the? Du skal dreje hovedet. Klart bedre end jeres første forsøg. Du kiggede så også meget ned efter hans ben, da du skulle løbe ud, ligesom Jackie gjorde. Så du lige sådan, man skal ikke løbe og kigge, altså, hvor skal jeg nu sætte mine ben og sådan noget, så... Kom til Køge! Ja, sgu Jackie. Ja, I er Køge, vel i Langå! Kom til Langå! Så er en Køge, er I med i Langå? Det er jo Jackie. Han er ikke Køge i hvert fald. 2. Jeg kan kun sige, at der i hvert fald er en grund til, at jeg kalder dig Wacky Jackie, fordi ja, det var sgu godt nok noget af det mest underlige, jeg har set længe. Og sagde du, Køge, er I klar i Langå? Jeg sagde bare, kom så Køge! Og så kom jeg lige til at tænke på det lange. Fordi at publikum var så fedt, ikke? Ja. Prøv lige, hvad er det for et klamt publikum, vi har her? Dig med hatten. Han er sgu klam. Han er sgu klam. Giv mig den! De kan ikke stave. De er for langt ud. Giv mig det af! Giv mig den! Ind? Han er ikke Lasse. Ej, I kunne stave til den by, I bor i. Jeg er virkelig imponeret, det må jeg sige. Højre. Ja, starten var lige lovlig lang. Og så er det noget med staveri, det er ikke lige min yndlingskop te. Hip toss, Lasse. Jeg husker sidst, det første hip toss, du lavede her, der sagde jeg, lad være med at sætte dig ned på knæene. Det gjorde du også her. Ja. Stå på fødderne, det er det, du har dem til. Og rimelig mange basic fejl her, synes jeg i hvert fald. Når man tænker på, at I har trænet. Ja, og I har trænet næsten 7 timer i dag. Og nu kan I selv se, når det nu bliver filmet her, I selv måske sidder og ser det, hvis det overhovedet bliver vist. Det er, at det ser rimelig tåbeligt ud, når I selv sidder og ser det, hvis man nærmest står og venter på, at det skal ske. Prøv at tænke på, hvad I selv eventuelt kan lide, når I ser wrestling. Og hvad I sådan synes, der er lavet. Fordi tit så laver man ikke selv de samme fejl. Men ja, så skal de 3 dommere vel snakke sammen om, hvem der har gjort det bedste, og hvem der har gjort det dårligst. Det synes jeg. Jeg vil sige, at dem, der skuffede i går, klarede det godt i dag. Og dem, der imponerede i går, de gjorde det knap så prangende i dag. Ja. Men der er bare et eller andet ved ham. I mine øjne bliver han aldrig wrestler. Han bliver aldrig wrestler. Det tror jeg, det kan han sagtens blive. Jeg synes, at han er fantastisk underholdende. Og jeg ved ikke, hvad det er. Jeg kan ikke rigtig sætte fingre på det, men han har bare et eller andet med den måde, han gebærder sig på. Altså hans kropssprog, den måde, han går på, den måde, han bevæger sig på. Der er bare et eller andet underligt. Jeg ved ikke, skal smitte en ud. Ja. Og spørgsmålet er bare, er det ikke Jackie, der skal gå ud? Fordi det her det er en wrestling-konkurrence. Og jeg kan sige så meget, det med Lasse, det er, at han går meget ud af at fortælle andre, hvordan man skal gøre det. Men når man retter på ham, så trænger det ikke rigtig igennem. Jeg sagde til ham, og det kom ikke på kamera, jeg sagde til ham efter formiddagstræning, jeg sagde til ham, hvis du ikke fortsætter træning resten af dagen, så er du ude, og så kommer en af vores wildcard ind. Og så er alt lige pludselig i orden igen. Jeg synes, Daniel, det kan godt være, at han er stor og sådan noget, men jeg tror, så skal han komme igen næste år, for jeg synes, han er for ujævn. Han virker stadig sådan unaturlig i ringen, synes jeg. Der var lige nogle gode bumps til sidst, men så jeg ved ikke, om vi kan nå det på de her par dage. Vi er enige? Vi er enige, absolut. Godt. Sådan bliver det. Sådan bliver det. Yes. Nå, vi er kommet til den første eliminering her i Fake or Break. Og den første, der går videre,
er Mikkel. Den næste, det er Michael. Den tredje, der går videre, det er Frederik. Og den fjerde, helt sikre, der går videre. Eller er han sikker? Det er Jackie. Har I en idé om, hvorfor I står tilbage, I to? Nogle af movesene gik selvfølgelig galt, men noget, der godt kan rettes op, så... Altså, jeg synes ikke helt, det gik totalt galt, fordi når jeg selv ved, at jeg godt kan gøre det bedre igen, så tager jeg det ikke rigtig som en fejl. Lasse? Jamen, jeg havde nogle fejl i går, det er ligesom i hopning. Og også det der med at lande. Jeg har nok godt smidt fravær i et par timer, og kan nok godt sætte sig præg. Så det ved jeg godt, hvad den er. Ja, der er ingen grund til at trække pigen ud. Det navn, jeg siger nu, det er den, der går videre. Og den, der går videre af jer to, er Daniel. Men vi vil godt lige sige til Daniel, at der er en grund til, at du stod tilbage som en af de sidste to, og der skal arbejdes. Men giv lige en hånd også til Lasse og dem, der er gået videre. Jeg var altså mere stolt af, at det er to af mine egne elever, der er gået videre frem for mig. Folk vil nok stå og sige, at du er en hovedtræner i Køge, og selvfølgelig burde det måske være bedre end dem. Men jeg er faktisk stolt over, at de har vist sig at være lidt bedre end mig i andres øjne, fordi det gør, at det, jeg har lært dem, at det er mere værd, end det jeg sådan set selv har. Jeg synes selv, at jeg har lagt mig på de andres niveau, hjulpet de små, da de ikke rigtig havde helt nemt ved at finde ud af det. Og det er ikke fordi, jeg sætter mig selv større som træner eller bedre end dem. Det er mere fordi, at så er der et øje ekstra til dem lige hurtigt, i stedet for at man skal vente på, at der kommer et øje. Så det er noget, jeg må tænke over. Jeg var tæt på at blive smidt ud, fordi jeg lavede nogle fejl, som jeg også godt selv kunne se, var gik lidt galt, men jeg tror godt, jeg kan gøre det bedre den her næste gang her. At Lasse røg ud, det synes jeg selv, det var chok for min vedkommende, fordi Lasse, han er bedre teknisk, end jeg var. Ja, jeg troede, han ville være en af de sidste to, men jeg overlevede heldigvis, og det gjorde Daniel også, og ja, så røg Lasse ud. Jeg hedder Michael, ikke vil selv huske det mennesker, okay? Dejlig hot job af en gammel wrestler, der sikkert brænder ind med alt muligt had. Jeg skulle ikke sige noget, der mere ringer hans lortechops. Jeg er næsten begyndt at få mange sår på mit lår, så det er meget sværere for mig at løbe end normalt. Hvis jeg bliver en af de to sidste, så ham jeg kommer til at stå for, det bliver Michael. Næste gang i Fake or Break. Træningen er gået i gang på lang siden. Intrigerne lurer lige under overfladen i træningslejren. Daniel, der er stadigvæk træning, ikke? Jeg kan ikke sige det en gang til. Der er pause kl. 12, ikke? 6 minutter, det kan I vel for alle uden ved hinanden, I kan ikke det? Det er noget, vi bruger en gang imellem i dansk wrestling, hvor vi bruger stole og borde. Der er blevet en hård dag. Tøserne røg fra. At de så røg så hurtigt, det er sådan noget helt andet, ikke? Bom!